Nu er det jo ikke pænt at lytte, når man hører voksne mennesker tale sammen. Men jeg kunne jo høre her, mens vi fik morgenkaffe, at du snakkede med en omkring det med indkøb af 80 kubikmaskiner. Er det noget, du kender noget til? Ja, vi har en hjemmeside på Facebook, hvor der bliver solgt alt inden for speedwayudstyr. Der kommer alle de speedwaycykler og alt det tøj og alt det brugte til salg inden, som der nu er på markedet. Så det er relativt nemt at finde noget speedway, det fornuftige penge, speedwayudstyr. Ja, og jeg kunne jo så også høre, igen, det er ikke pænt at lytte, men jeg kunne jo høre, at du kom med nogle fornuftige synspunkter, nemlig med hensyn til, at det godt kunne betale sig at købe lidt dyrere. Det kan godt betale sig at købe en maskine, der er renoveret, i stedet for en, der har købt, eller købe en maskine, der man skal til at renovere, fordi maskinen, der er renoveret, den er jo klar til at køre over, og hvis du selv skal til at renovere en maskine, kender du ikke omkostninger. Du ved ikke, hvad der er galt med maskinen, før du får en skil af. Ikke? Så det kan nemt blive meget dyrere. Og det er jo et virkelig godt råd, du kom med der, netop fordi, som du selv pointerer, hvis man køber en maskine, der ikke er renoveret, så kan man jo ikke overskue, hvad der kan komme udgifter. Nej, det kan man nemlig ikke. Og det kan blive rigtig dyrt. Hvad står sådan noget renovering i? Jamen, 5-6.000 for en motorrenovering. Ja, og kommer der så noget ved siden af, ja. Så løber taxameteret. Så bliver det endnu dyrere, ja. Det gør det. Jeg vil gerne sige rigtig mange tak, fordi jeg må forstyrre. Jo, tusind tak. Så tillykke med drengens trepladser. Det var tak. En utrolig vanskelig bane. Det var rigtig svært at køre. Ja, det tror jeg. Mange tak for ordet. Selv tak. Det er bare noget mere.